Som nyuddannet SSA-assistent på plejecenter Egevang, der har det undret mig, at der i min kontaktborgers journal ikke er noteret, hvorfor han får smerteplaster. Så jeg har besluttet mig for at lave en smerteanamnese på ham. Det giver mig også en indgangsvinkel til at lære ham bedre at kende. Hej Ove. I dag vil jeg jo lave en smerteanamnese på dig, en vurdering af dine smerter. Og det er jo på baggrund af, at jeg ved, at du får smerteplaster, som du får skiftet hver 3. dag. Og så får du noget Panodil 4 gange om dagen, 2 stykker, 500 mg. Og der skal vi lige have lavet en opfølgning på, hvordan det går omkring smerter. Fordi jeg kan se, at det er noget, du har fået over længere tid. Tak skal du have, for det er også rigtig glad for, at jeg har spurgt ind til det. Så, hvor oplever du mest i kroppen, at du har ondt? Det er lidt svært at forklare. Over det hele. Okay, ja. Prøv at se her, jeg har sådan et smerteskema her fra 1 til 10, hvor 10 det er simpelthen den mest uudholdelige smerte, og 1 det er sådan meget næsten ikke eksisterende, og så er der hele vejen op. Jeg har også det her skema, hvor det viser nogle ansigter, hvis det er nemmere for dig sådan at se. Det gør det lidt nemmere. Hvornår begyndte smerten? Eller hvor længe har den varet? Parkinson i mange år. Og gigt. Ja, okay. Har du så lagt mærke til, hvad der hjælper på smerten? Eller hvad der gør den værre? Ja, det hjælper, når jeg kan bevæge mig lidt rundt. Og smerteplaster. Det er værst, når Parkinson-medicin ikke virker. Ja. Og hvordan påvirker smerten så din dagligdag? Træt. Stiv. I kroppen. Okay, ja. En smerteanamnese er en samtale med den smerteplagede borger, hvor jeg systematisk spørger ind til hans oplevelse af smerter. Til samtalen kan jeg også bruge en rangskala fra 1 til 10, der beskriver intensiteten af smerter. Dette kan også vises mere visuelt via en ansigtsskala fra 1 til 10. Under samtalen kan jeg også blive klogere på, hvor smerterne kommer fra. Der er somatiske smerter, som kommer fra muskler, led, knogler eller hud. Så er der viscerale smerter, der opstår inden for organerne, og neuropatiske smerter, som skyldes en dysfunktion i nervesystemet. Under samtalen kan jeg også spørge ind til, hvordan smerten føles, som er relateret til, hvilken smertetype det er. Under samtalen gør jeg mig også nogle observationer omkring de smerter, borger oplever. Via borgers adfærd kan jeg observere, om han er forpint af en akut smerte her og nu. Det vil sige, at han er meget fokuseret på smerte, snakker om smerte og græder og jamrer sig. Er der tegn på kronisk smerte, så snakker borgeren kun om smerterne, når han bliver spurgt ind til det. Og fysisk er han inaktiv eller ubevægeligt med normal ansigtsudtryk. Akutte smerter opstår, når en ny skade viser sig og kan behandles i løbet af få dage eller uger. Det er kroppens måde at vise på, at der er noget galt et sted i kroppen her og nu. Ved kronisk smerte er det ikke fordi, at kroppen længere har advarsel om, at der er noget galt her og nu. En smerte, der er gået hen og varer ved og varer længere end 3 til 6 måneder. Som SSA, så skal min faglige viden være begrundet i noget teori, der støtter op omkring den samtale, jeg for eksempel har med Ole omkring smerter, og her bruger jeg totalsmertemodellen.
Når jeg har min samtale med Ove omkring smerter, så er vi meget over i den fysiske smerte, men smertelindring er meget mere kompleks og handler om det hele menneske. Det er kendt, at angst og depression for eksempel kan forværre den fysiske smerte. Når man er uhelbredelig eller kronisk syg, fører det ofte til et identitetstab samt tab af sociale roller og isolation, hvilket kan føre til en følelse af meningsløshed og eksistentiel krise. For at jeg kan lave den bedste og mest hensigtsmæssige smerteplan for min borger, bliver jeg nødt til at kende, hvem han er. Parkinsons sygdom er en kronisk progressiv neurologisk lidelse, der opstår på grund af degeneration af dopaminproducerende nerveceller i hjernestammen. Det forstyrrer bevægelseskontrol og fører til gradvise symptomer, der varierer fra person til person. Parkinson udvikles oftest i de sene 50 og 60'ere. Parkinson er i sig selv ikke en dødelig sygdom, det er en kronisk sygdom, men over tid kan komplikationer til sygdommen føre til nogle tilstande, der kan være dødelige. På et tidspunkt så stopper medicinen med at virke hensigtsmæssigt, hvilket kan føre til immobilitet og andre tilstande. Symptomer på Parkinson er rysten, typisk i hænder, arme, ben eller hoved og ofte i hvile. Så er det langsomme bevægelser med nedsat evne til at bevæge sig hurtigt og smidigt, og stivhed, muskelspænding, der kan begrænse bevægeligheden, og balanceproblemer, der giver øget risiko for fald. Ud af de 5 faser er Ove altså i fase 5, hvor han har brug for omfattende pleje. Dansk Center for Bevægelsesforstyrrelser benytter sig af 4 faser, og her hører Ove til i fase 4. Og med henvisning til totalsmertemodellen er de motoriske symptomer på Parkinson kun toppen af isbjerget. De non-motoriske symptomer fylder rigtig meget. Og som Parkinson skrider frem, kommer de ofte til at fylde mere og mere, og det er blandt andet depression, angst, psykoser og kognitive vanskeligheder. Livskvalitet for Ove, det er at kunne bevæge sig rundt med fødderne i kørestolen. Det er at nusse med sit fiskegrej, trods kroniske smerter. Så der er brug for at optimere hans livskvalitet. Hvordan kan jeg som SSA tilgodese min borger med sen Parkinsons behov for smertelindring for at give størst mulig autonomi og livskvalitet? For at kunne lægge den bedst mulige plejeplan for min borger, så har jeg brug for at vide, hvor i sygdomsforløbet borger er. Jeg har også brug for at vide, i hvilket stadie af den palliative fase borger er, for at kunne give ham den rette behandling. Og her balancerer han på kanten af den tidlige fase og senfasen. I senfasen kan Parkinsons symptomer variere dag for dag, og medicinen kan også have svingende effekt dag for dag. Hughes smertetrappe viser, hvilke smertestillende midler, der er relevante, alt efter hvilken smerteintensitet en borger oplever, men er ikke så relevant til kroniske smerter. Min borger får dog paracetamol i sin daglige smertebehandling, og fentanylplaster af 25 mg hver 3. dag, som er stærke opioider.
Bivirkningerne er ofte træthed og døsighed, som især ses i spisesituationer. Jeg kan have en samtale med sygeplejerske og eller læge omkring min borger, om smertebehandlingen via opioider skal ændres. Det er lægens ansvar at ordinere medicin og give den rette behandling, men det er mit ansvar at observere, hvordan behandlingen virker på min borger. Jeg kender til at observere for de mest almindelige bivirkninger i forhold til medicin. Sikre, at min borger får sin medicin på de angivne tidspunkter for maks terapeutisk virkning. Jeg har en grundlæggende viden om, at hvis min borger nu fik antidepressiver, at det vil forstærke opioider. Jeg ved, at den største bivirkning, min borger har med hensyn til opioider og smerteplaster, det er, at han har en tendens til at blive sløv og kan falde ud af sin kørestol. Og så ved jeg, at opioidebehandling altid er lig med laxantia for at forebygge obstipation. En af de vigtigste komponenter fra sundhedsloven omkring den palliative indsats og pleje er min borgers selvbestemmelsesret og medbestemmelse i planlægningen. Og vigtigst af alt at få skabt livskvalitet. Ifølge Maddis Kayandi opnår man livskvalitet ved at finde balance mellem forskellige aspekter af livet. Blandt andet det fysiske velbefindende, psykisk velbefindende, sociale relationer og selvrealisering, hvilket læner sig fuldt op af totalsmertemodellen. Jeg kan henvise pårørende og borgere selv til Parkinsonforeningen, som har nogle forskellige muligheder for støtte og hjælp. Udover støttende samtaler vil jeg også kunne henvise til nogle non-farmakologiske smertelindrende tiltag, som du kan se her. Til slut, der dokumenterer jeg jævnfør min journalføringspligt i Nexus inden for de 12 sygeplejefaglige problemområder, min plan for OVE.